my god. 200 i 4. Så det den lille. Jeg troede, det var højtaleren, mand. Det er ikke fordi, det kan lave sådan. Bare lige have den lidt mere. Oh my god, 215. 215 i en 1,6 og 220 stort set. Oh my fucking god, 220 mil. Vi kører 220. Ja. 221, 223. 223. 224. Oh my god. 230. Vi fortsætter 230 her på Hoppe-motorvejen. Oh my god, og her afkørselen. Hvad så? Er der ræs, mand?